Hej Poul. Jeg hedder Poul Skov. Jeg er talsmand for Foreningen for Narkoløsninger på Vesterbro. Jeg befinder mig i Hamborg foran noget, der hedder Drop In, som er et tilbud til stofbrugere i Hamborg, som man har etableret tilbage i 2004. Hvor man har samlet en hel masse relevante funktioner for tilbud til stofbrugerne. De kan indtage deres stoffer, de kan få lægehjælp, de kan få en snak med en socialrådgiver, de kan få mad, ophold, og de så får legalt form af ophold, som det er overfor. Det er etableret som et samarbejde mellem politi, beboere, kommune, og øvrige interessenter i lokalområdet, og har faktisk håndteret problemer med stofbrugerne på en rigtig god måde. I fortiden var der sådan en meget åben stofscene i Hamborg, primært koncentreret om hovedbanegården. Meget massiv tilstedeværelse af stofbrugere med kanyleaffald osv. Det har man fået dæmmet op for i høj grad nu. Det er et sted, som servicerer 300 forskellige brugere, der så tilsammen kommer på stedet 600 gange dagligt. Jeg er afsted her nu sammen med repræsentanter fra DUGNAD, fra Københavns Politi, fra lokale foreninger på Vesterbro, fra Mændenes Hjem og fra Københavns Hovedbanegård for at se på det og prøve at få nogle idéer og se på de erfaringer, man har her i Hamborg i forhold til, hvordan man kan organisere tingene lokalt på Vesterbro. Man må sige, at de har rigtig gode erfaringer med at gøre det på den her måde. Det fungerer på den måde, at stofbrugerne må være i området, men ude omkring Der er politiet meget kontante i forhold til, at der må de så ikke være. Det har nedbragt antallet af overdosiser til 0. Infektioner osv. er blevet reduceret. Det er et tilbud, hvor alting er samlet. Og det vil sige, at kommer de ind for at indtage deres stoffer, så har de også adgang til alle de andre for dem relevante ting, og som også er i stand til at hjælpe dem videre ud i andre tilbud. Så det er en rigtig god idé, og en rigtig god måde at gøre det på, og en god måde at samarbejde i et lokalområde om for at løse et problem. Tak.